Hej Herning. Den 1. oktober der kommer jeg og besøger jeres by med mit one-man-show Manipulation. Det er en blanding af hypnose og psykologisk manipulation. Jeg glæder mig til at fucke lidt med jeres hjerner, og hvis I har lyst til at se showet live, så kan I bestille billetter på janhellesø.dk. Jeg glæder mig til, at vi ses.